Ja, der er nogen, der spørger mig, hvordan er det, og hvordan har du det med at blive 60 år? Og jeg har det. Åh, så dejligt! Og så videre. Det kan man jo godt have, altså. Det er jo også. Herregud. Jeg har jo overlevet rigtig mange, kan man så sige. Hvis man tænker over det, ikke? Altså Jimi Hendrix, Janis Joplin, Adolf Hitler. Ham her. Sie verwechseln mir wohl nicht mit Elvis Presley. Det er bare mig. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.